Det er muligt at indmelde sig i en enhed på medlemsservice via en online indmeldingsblanket. Det gælder både som nyt medlem, der aldrig har været registreret tidligere, og som et eksisterende medlem, der ønsker at indmelde sig i en ny enhed, eller som en forælder, der allerede har et eller flere børn, tilmeldt spejder og ønsker at indmelde endnu en søskende. Det vil jeg vise, hvordan man gør i denne video. Du starter ud på gruppens hjemmeside med et link til online indmelding. Du klikker dig ind på den side, der er relevant for dig. Hvis du allerede er en del af det danske spejderkorps, vil du blive bedt om at logge ind på din profil. Jeg er registreret som forælder, men vil gerne have indmeldt endnu et barn, så jeg klikker her. Herefter kan du notere oplysningerne på dit barn. Afdelingen, barnet skal starte i. Navn. Kontaktoplysninger. Adresse og Du kan vælge, hvilke pårørende, der skal knyttes til barnet, og give samtykke til en række forskellige ting. Vælg den person, der skal modtage kontingent-mails, Og til sidst, så er det bare om at acceptere privatlivspolitikken og give samtykke på vegne af barnet.